Og den er dansk min ven. Kraller spillede. Det skal nok blive godt. Ja, og der er sådan en tørsmand. Okay, Oliver. Oliver, stop. Nej. Gå, Oliver. Oliver, jeg vil se, når han... Alexander, hold kæft. Gå nu væk. Sorry. Okay, og vi spiller lige. Oliver, kæft. Og det er en 10 minutter, vi spiller i, så... Der er god tid at se Kraller, hvor tydeligt. Hold da kæft. Du skal bare følge Stig, det gør din idiot. Ja. Det er en sti. Ja, det er sådan. Kraller og sti, det er fandme noget, der er fuldstændig pløjet op. Ja, det er en sti. Der er en sædel på, Oliver. Så gider vi køre sådan noget bøssemusik. Hvad betyder det? Det betyder, at jeg optager. Så når det er grønt, så optager jeg ikke mere. Blender! Er det ikke første og anden film, han kommer? Jo. Eller tredje? Nej, det er første. Men så er det bare pisse. What the Der fuck? var ikke noget. Så videre tilbage til tårnet. Tårnet? Jeg er klar til at trykke. Prøv at trykke. Stop til midten. Det var en prøve. LOL. Det var en prøve. Fuldstændig soundeffekt. Nej. Fuck! Fuck, man. Hvad skete det der, man? Et hegn! Hvor skønne! Vend om, Karla. Det er forkert vej. Nej, bare lige kigge på hegnet igen. Bare lige kigge på hegnet. Jeg er lidt til her. Og du bare videre, så fortsæt i stedet for. Han har voldtaget træet, Kraller. Alexander! Hov, og YouTube, det skal siges, at han opfører sig sådan lidt mærkeligt i dag. Jeg tror, han er lidt liderlig. Hold da kæft, mand. Og så tager Oliver ham på pikken. Hold kæft, det klammer. Det går ikke på YouTube. Oliver ragede også på mig. Siger ham, der sidder og spiller LOL. Ja, det skal han sgu da vildere end Fuck, han er det. Der er en bil. En Volvo-bærten. Det er faktisk en Volvo, ja. Sidespejler med tiltom bag 160 Kilometer ud af lige vej. Volvo-bærten. Hvordan zoomer man ind? Det er på E, og du zoomer ud på Q. Prøv fandme, det er en Volvo-bærten, nej. Jeg bliver kørt i et bad. Er der ikke en sædel her på? Nej. Der var en. What the? Nej, ikke der. Ikke på den der. Til højre. Lad, jeg har et billede af ham. Åh, der er 3. Prøv lige at se. Og det var der sadler. Vi er her. Så kan du selvfølgelig derop, fordi så kommer du derop. Lol, er det en slender? Du skal ind i toilettet. Så, hvis du går den vej. Følg stien. Hvor er stien? Hvor skal vi lige se? Hvor er vognen? Den er huset. Du skal følge stien, hvor huset er. Jeg tror bare, prøv at gå den der vej. Toilettet, det skulle gerne ligge her tæt på, og så skulle du gå derind. Hvor mange sædler har du taget? 0. Det har ikke været nogen nu. Der kommer en ting. Nej! Fuck! Hvad fanden er Prøv lige at kigge på ham igen. Kig på ham igen. Nu! Lol. Nej! Ind i toilettet! Der var toilettet, der skal du ind. Kom der. Jeg skal lige se ham. Hvor er han? Ind på toilettet, det er lige derovre. Ja, jeg skal nok gå derind. Lad du være ved at røre med min mus. Du er da pisse. Det er derfor, vi skal ind. Det skal slet ikke. Fuck, jeg er ubange. Prøv at se, Karl, du skal gå ind her. Så kommer That's a motherfucker. Så går ind til venstre. Du. Det er til venstre, du skal også huske, der var 2 sædler. Og så går derind. Venstre. Der. Ja. Aha. Nej, der er altså over i den anden side, der er en sædel, der er et eller andet fucking sted. Hvad? Går du tilbage, din idiot? Hvad? What the fuck? Det er ikke så godt flisespiller. Hvorfor?
Okay, I er så kedelig. Han er der! Nej. Over til dem. Fuck, han står lige der! Hvor? Han stod lige der. Lige der. Jeg står lige der lige før. Nej, det var jo ikke. Så Skal må vi vi være? være fandme de andre her. Så. Skulle vi Over til tanken. så må vi virkelig kigge på Ind ham. imellem. Ind i tanken, der skulle gerne være en sædel. Så skal jeg lige hos. Skralder med Captain Style. Cap. Cap. Skralder med cap. Nej. Fuck! Nej! Nej, for helvede! Oh my. Vis. Aha. Der. Ikke kig på ham. Bare hurtigt. Oliver, den er lyd. Prøv lige at kigge på ham. Og så zoom. Zoom nu. Bag dig. Oh, fuck! Lad det lige skrive. Lol. Nu skyder vi ham kraftet med den fede værk. Kral over de kanonslag. Her er en hund på dog. Prøv over mellem Okay. mellem tankene, så sidder vi sædler. Vi skal have alle 8 sædler, Kraller. Vi kan ikke nå. Jo, fandme jo, mand. Du skal ind imellem dem. Er du en tøster? Jeg kunne godt lige bruge en monster inde i Se, det. nu er vi her. Prøv at se, Så er han kublet ved. Prøv at se, så går den der vej. Prøv at se, så kommer vi nemlig herover til de store sten. Og så skal vi... De store sten. Så skal vi herop. Hvorfor? Nej, for de er blevet kastreret. De store sten er blevet kastreret. Er der en sædel der på? Ja, det var. Ja, nu er du over stenen. Nej, så står der på, før du tager den. Der. Prøv lige at zoome på den. Away, no eyes. Prøv lige ind. Prøv lige ind. Tag den. Sådan, nu behøver vi den sammen. Der! Oh, fuck! Prøv lige at zoome ind på ham igen. Nej! Ja, ham der. Hold væk. Nej! Der er ingen vej, der er ingen vej. Du er væk. Du er forkert vej. Du skal ind mod stenen igen. Ind ved kastreret sten. Hvis du ser ham, så bare undgår at kigge på ham. Stenen lige er der. På døren! Så ham ikke. Der! Der er den teleporterer sig. I hører ikke ham i stuen. Der. Han tilhører sig. Boom. Højre. Han har vist spillet Minecraft før. Han ved, hvordan man... Hvad er det? TP'er. Ja, Ikke nej, kig med TPR. dig. Ikke kig med dig. Han ved, hvordan man TPR og uden at TPR access. Kig mig her. Kig bag mig. Nej. Så jo. Følg stien. Følg stien. Er den? Hvad for en vej der? Er den vej? Ja. Han er allerede forpustet, den dumme. Okay, det er fandme ikke nok dukker her så. Kom lige på den forkerte vej. Seriøst. Vi skød ham, den fede pakke svin. Skal vi have et skud lige i panden? BOOM! Hvad for en vej skal jeg? Hey. Monster killer. Vi kilder dem så hårdt, så de griner. Han kraftede ikke løb. Er det ikke ham? Nej. Det er min nabo Kenneth, der står der. Må jeg se? Nej, det skulle være for sjov. De dør. De dørhåndtagene. Din tand. Hvor er en gay? Den app vil jeg have. Stopper du. What the fuck? Kralder din mor er der. Helvede er jeg henne. Oliver, hvor er jeg? Opdatering. Kan du se nogle ting til på? Jeg tror, det går lige omkring her. Han er omkring hegnet et sted. Hvad er det? Silo. Silo. Så skal du være tæt på... Du er over de der mure. Jeg tror, du er over muren. Prøv at kigge, om det er oppe ved sten. Fuck, der stod en kraft som anden. Prøv at kigge, er der på sten? Den er blind. Ja. Der. Ah! Gå hen og dræb ham for det er helvede. Det gør Hvorfor jeg ikke ikke, så det snart er så- dør, mand? Det er jo så kedeligt, det her lortespil. På døgnkrabber. Og vi vil demonstrere, hvordan man dør nu. Døgnkrabber. Jeg er 2 minutter. Jeg skal lige se, om jeg kan finde et eller andet. Der, gå hen Kig til på ham. ham. Hej med dig. Ha! Gøy! Du skal jo kigge på ham. Ah! Ha! Gøy! Åh! Hej!
Linda.